Hi guys. Det bliver svært i dansk. I have to remember to speak Danish. Okay, we try again. Hi guys. Nu er jeg på vej ud på min morning løbetur. I can't speak Danish. Hi guys. Som I kan se, så er vi at afslutte min tur her i Bosnien. Vi har et retreat, vi skal have den her måned. Og derefter så kommer jeg til Danmark. Vi vil have en workshop og en lecture-aften. Og lecture-aften er mere interactive imellem hinanden. Hvor jeg bare vil channel, hvad universet bringer, og hvad der er ment for den energi, der er der den dag. Workshoppen bliver self-love and follow your heart. Så det er noget med, at vi samles, og vi har et par meditationer. Jeg øver mig på mit dansk. Og snakker om det der med at følge vores hjerte, og følge vores drømme, og connect med vores indre selv. Hvordan vi går igennem de her traumer og hvad end, der holder os fastlåst i hverdagen. Så det var en lille kort video og præsentation om, hvad vi kommer til at lave, når jeg kommer til Danmark. Og jeg glæder mig super meget til at møde jer alle sammen og bare være tilgængelig sammen i den her energi. Og jeg lover jer, I will practice my Danish. Jeg vil øve mig på mit dansk, inden jeg kommer hjem. Så vi ses, guys. Bye! Hi guys. Nå, men jeg har ikke snakket dansk i lang tid, så jeg prøver lige. Jeg er på vej ud på min morgensløbetur her i Visakko. Og når jeg kommer tilbage, så vil jeg fortælle jer mere om, hvad der skal ske, når jeg snart kommer til Danmark. Vi ses.